Når vi taler ordstilling på engelsk, så er der 3 grundlæggende regler, som man skal kende. Og den første og den vigtigste, det er, at grundledet kommer før udsagnsledet, x før o. Det er det, vi kalder ligefrem ordstilling. På dansk, der har man nogle gange det, der hedder omvendt ordstilling. Men på engelsk, der har man stort set altid ligefrem ordstilling, x før o. For eksempel i denne her tilfælde. I går løb jeg i skole, der kan vi se på dansk kommer o før x. Men det gør det ikke på engelsk. Det hedder yesterday I ran to school. Så det skal man altså være opmærksom på, når man oversætter fra dansk til engelsk, at selvom dansk har omvendt ordstilling, så har engelsk stort set altid ligefrem ordstilling. Der er i nogle enkelte tilfælde, hvor man kunne forestille sig, at der kom omvendt ordstilling på engelsk. Og det er for eksempel i spørgsmål i sætningen Do you like apples? Der er you grundled, og do er udsagnsledet. Vi har altså o før x i spørgsmål. Og det har vi faktisk altid i spørgsmål, også på engelsk. O før x i spørgsmål. Og så er der et par enkelte undtagelser også, hvor vi også har omvendt ordstilling på engelsk. Og det er efter det, vi kalder nægtende eller begrænsende udtryk. Og det er sådan nogle, der indledes med de her udtryk. Never, nor, not once eller only then. Begrænsende, nægtende udtryk. Never have I seen anything like that. Der kan vi se, at o kommer før x. Nor have I, o før x. Not once did he want to let go, o før x. Only then did he realize, o før x. Og det samme sker, når man indleder en sætning med so, hvor so betyder også. I like bananas, so do I, o før x. I de her få tilfælde, der har vi altså omvendt ordstilling, men ellers er hovedreglen helt klart, at x før o, ligefrem ordstilling på engelsk. En anden regel, det er omkring tidsadverbialer, altså tidsbiord, og stedsadverbialer, eller længere adverbiale led. De skal nemlig placeres først eller sidst i sætningen, og man skal huske, at sted kommer før tid på engelsk. I en sætning på dansk som han kommer for sent, fordi han i dag har meget travlt, der kan vi se tidsadverbialen dag, den er placeret lige midt inde i sætningen, lige mellem x og o. Det kan vi ikke på engelsk. Der skal det stå først eller sidst. He is late because he is very busy today. Vi har altså smidt tidsadverbialen helt til sidst i sætningen. På dansk, vi har på grund af vejret svært ved at se noget. Vi kan se på grund af vejret, det står inde midt i den danske sætning. Det kan ikke lade sig gøre på engelsk. Vi smider det helt frem eller helt til sidst. Because of the weather, we have difficulty seeing. Så tidsadverbialer, stedsadverbialer eller længere adverbiale led, de skal først eller sidst i sætningen. Den tredje regel handler om de mellemstillede adverbialer. Og de mellemstillede adverbialer, det er sådan nogle som never, often, always, mostly, soon. Det er altså tit hyppigheadsadverbialerne, dem der siger noget om, hvor ofte noget sker. Men ikke altid, det kan også godt være andre adverbialer. Men de her er i hvert fald altid mellemstillede. Og de mellemstillede adverbialer, de mellemstillede biord, de placeres som grundregel mellem udsagnsled og grundled. Altså som grundregel mellem x og o eller o og x. For eksempel i sætningen I soon learned that it wasn't so, der kan vi se, at det mellemstillede adverbial soon, det er kommet lige ind midt imellem x og o. Og det er hovedreglen. Men så er der nogle undtagelser til den hovedregel, at de mellemstillede skal stå mellem x og o. Og det er, at de bliver placeret efter, og her skulle der stå udsagsled. De bliver placeret efter o, hvis, og her skulle der også stå udsagsled. Hvis udsagnsledet er en form af to be. For eksempel kan vi se det her i sætningen I am never late. Der kommer det mellemstillede never til at stå efter x og u, ikke imellem dem, som ellers er hovedreglen.
De mellemstillede skal også stå efter udsagnsleddet, hvis udsagnsleddet er et hjælpeverbum. Og et hjælpeverbum, det er enten be, have eller do. For eksempel i sætningen, I haven't always been this nice. Der kan vi se, X og O bliver ikke skilt ad ved hjælp af always. Det må komme ind bagefter, fordi haven't er et hjælpeverbum. Ligesom i sætningen, I don't ever want to see you again. Don't er også et hjælpeverbum, og derfor må ever, det mellemstillede verbium, stå efter X og O. Den tredje undtagelse, det er, hvis grundleddet, og igen skulle der stå udsagnsleddet, hvis O er et modalverbum, can, could, shall, should, may, might, must, will, would eller ought to. Hvis udsagnsleddet er et modalverbum, så må de heller ikke skilles fra X. I can never seem to please you. I may soon be back. I will probably ask him. Grundreglen er altså, de mellemstillede skal stå mellem X og O, undtagen når O eller udsagnsleddet er et modalverbum, et hjælpeverbum eller en form af to be. Her har vi nogle sætninger, som vi kan prøve at rette, for der er en fejl i alle sætningerne. Hvis vi starter herop, Paulie thought that Peter never had been more right. Det er placeringen af never, der er forkert. Fordi had er et hjælpeverbum, som er med til at danne før nutiden had been, eller før datiden. Og never er et mellemstillet adverbial. Og ja, normalt skal de stå mellem X og O, men ikke når O er et hjælpeverbum. Så må O ikke skilles fra X. Så det rigtige ville være at sige, Paulie thought that Peter had never been more right. Even though I like yellow, painted I my room in that color. Her er problemet, at O kommer til at stå før X. Og det må det ikke. Vi har nemlig ligefrem ordstilling på engelsk. Vi skal have X før O. Så sætningen skal hedde, even though I don't like yellow, I painted my room in that color. X før O. So I came yesterday just in time for the movie. Her er problemet selvfølgelig yesterday, som er et tidsadverbial, og de kan ikke stå midt inde i sætningen. Så dem skal vi enten have helt frem eller helt tilbage. Vi kan jo sætte den helt tilbage her, men vi kunne også have sat den helt forrest. So I came just in time for the movie yesterday. We went despite the poor weather for quite a long walk. Igen har vi denne her lange adverbial, despite the poor weather. Og den må vi ikke have stående midt inde i sætningen, hvor for quite a long walk hører sammen med went. Så vi sætter den herop. Despite the poor weather, we went for quite a long walk. I eat never shrimps. Her er problemet med never, som jo er en mellemstillet adverbial. Og hovedreglen for en mellemstillede adverbialer, det er selvfølgelig, at de skal stå mellem X og O. I never eat shrimps. Det er kun, hvis O er en form af to be, eller et hjælpeverbum, som heroppe, eller et modalverbum, at det ikke må skilles fra X. They say he always is right on time. Det er rigtigt nok, at de mellemstillede adverbialer normalt skiller X fra O, men ikke hvis O er en form af to be. Så skal det mellemstillede altså stå efter X og O. They say he is always right on time. Could perhaps you go over my taxes for me? Her har vi igen det mellemstillede adverbial perhaps, som rigtig nok, som hovedreglen i hvert fald siger, skal stå imellem X og O. Men fordi at O her er et modalverbum, could, må det ikke blive skilt fra X. Så vi skal altså have det mellemstillede adverbial til at stå efter X og O. Could you perhaps go over my taxes for me? Don't ever you speak to me again. Her har vi også problemet med det mellemstillede adverbial,
som rigtig nok, som hovedreglen i hvert fald siger, står imellem x og o, eller o og x, men fordi o er et hjælpeverbum i form af to be, så må det ikke blive skilt fra x. Vi skal altså have det mellemstillede verbial til at stå efter x og o. Don't you ever speak to me again.